sammen, velkommen til... Skal vi drømme kameraet en lille smule? Hej alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, der skal vi sgu blogge. Woohoo! I dag der er det mandag den 31. juni. Er det juli? Det er juli, ikke? Jeg er glad. Jeg har fødselsdag om 6 dage. Jeg har fødselsdag den 6. august, og jeg holder fødselsdag hjemme i min lejlighed den 5. august. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil lave en vlog, som kommer til at være forberedelse til min fødselsdag. Fordi jeg tænkte, det var måske så meget interessant, tænker jeg selv, I don't know. Og vi starter den her vlog i dag, fordi at jeg skal ned på posthuset og hente en pakke. Jeg har nemlig bestilt en kjole, jeg regner med, at jeg skal have på. Og jeg glæder mig pænt meget til at se den, fordi jeg er lidt nervøs, om det kommer til at virke. Så planen er, at jeg skal ned og hente en pakke. Jeg har så lige en pose med en masse pant, og så går jeg lige ind og køber noget pålæg, fordi det mangler sygt meget. Så jeg tænkte egentlig bare, at I skulle følge med i den her uge, hvad jeg gør og forbereder sig til min fødselsdag. Kom, ej. Ja. I got one. Ja. Nå, jeg vil gå. Jeg vil dø af hede. Jeg skal mega tisse. Det der med, at man først slukker sin bukse, når man sådan kommer ud af toilettet. Sådan en type jeg er, ikke? Som I kan se, så har jeg bestilt den for H&M's hjemmeside. Oh my god. What the fuck? Ej, det er da sygt underligt. Prøv at se. Det her, der er stroppe. Ja, og så hænger der sådan en her. Midt i det hele. Altså sådan, det fatter jeg ingenting af. Det giver jo ingen mening, det her. Men først, så er der noget at handle, så jeg skal lige fylde med, hvad jeg har købt, og så... skal jeg spise noget, og så prøver jeg kjolen og vender tilbage. Yes. Nu har jeg fået kjolen på, og er det ikke for underligt det her? Jeg tror simpelthen, det er en fejl. Det kan sgu ikke være rigtigt, at der skal sidde en snor midt i det fucking hele, altså. Sådan her. Jeg kan meget godt lide ned af her, fordi det er meget pænt, men jeg er ikke særlig glad for selve det her. Det må godt have været sådan stramt sådan her. Fuck ved nederen. Jeg synes, den er virkelig grimt det her. Jeg synes, det er lort. Guys. Jeg har taget en beslutning i mit liv, og synes, jeg startede den her vlog ud pisse dårligt, fordi at jeg vælger simpelthen at sende den her kjole og tur, fordi jeg kan mærke for mig selv, at jeg kommer ikke til at have den på til min fødselsdag, jeg kommer ikke til at føle mig tilpas i den, og så ved jeg med mig selv, så kommer jeg aldrig sådan til at gå med den. Så den må jeg lige gå ned med i morgen på hvad sådan en postkasse. Ja. Pisse irriterende, fordi at nu står jeg i en situation, der ikke rigtig ved, hvad jeg skal have på. Så kan man sige, at jeg kigger ind i klædeskab. Der er bare ikke noget, jeg gider på. Men jeg skal lige tænke på, at jeg har lige her til aften prøvet nogle af mine kjoler og trøjer og sådan noget. Og jeg tænker egentlig, at nu slutter jeg af for i dag, som er mandag. Og jeg tror faktisk, at jeg vender tilbage igen onsdag. Det er en masse sjove ting, som jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til. Og så ses vi bare lige om lidt igen. Den står Okay, vi kører. Hey guys, i dag der er det tirsdag den 1. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde, at vi ses onsdag, når det ligesom var tirsdag mandag i går. Jeg er hjemme i dag, og jeg har det helt vildt godt i dag. Men når jeg tænker, at jeg er hjemme i dag, så kan jeg lige så godt være lidt effektiv. Og derfor så har jeg tænkt mig at rydde op. Fordi min lejlighed, den sejler fuldstændig. Det får jeg lov til at følge en lille smule med i. Jeg ved ikke, hvor spændende det kommer til at være. Men jeg synes, at jeg bare vi skal komme i gang. Så kom. Snit her. Jeg tror, det havde klart ud bord af mine forældre, fordi jeg simpelthen ikke... jeg er simpelthen inviteret for mange mennesker, som ikke kan sidde rundt om mit eget bord, så... jeg vil lige prøve at slå det ud, fordi jeg har ikke prøvet det, og jeg vil gerne lige se, om det kan være her og det hele, så... ja, det skal vi lige prøve at gøre nu. Jeg er lidt i tvivl i hvert fald. Spørgsmålet til at starte med, det er, hvordan fuck åbner man det? Nej, find ud af det her. Okay, jeg tror nok den vej, men... Kom nu. Ja. Jeg klarer det her. Okay. Skyd mig. Tag det ud.
Men fuck, får jeg bordet op at stå? Ej! Nu begynder jeg snart at græde. Nu kommer jeg stadig. Så godt. Nu er klokken snart 20 minutter i 1. Nu vil jeg gå ned med alt det klamme skrald, der ligger her. Og så vil jeg tage en masse ting med ned fra kælderen af, som alkohol og nogle stole. Og det, som jeg lige skal hente dernede. Så nu skal jeg bare have noget glas. Nu kan jeg jo simpelthen lukke døren. Flot, Mia. Jeg synes, jeg må tage mine nøgler på. Det går godt, hva'? Jeg skal træne senere i dag. Jeg føler, det er dagens træning. Det der skal ske nu, det er, at jeg vil lave nogle isterninger. Fuck, det var langt sjovt. Og de varme nu. Nå, ja, en pose. Det der skal ske nu, det er, at jeg prøver at mixe noget drink, ikke fordi det bliver det vildeste. Men jeg har noget ananas-saftevand, og man kan lave noget, der hedder trylledrik. Så du bruger saftevand og vodka og vand. Noget vodka i en flaske, og så har jeg sådan en flaske med tequila. Så har jeg spor vodka her, så jeg også lige skal... Jeg er nødt til at mixe det eller andet sammen, fordi at, det kan simpelthen ikke være i køleskabet lige nu. Denne her, og så vodka. Jeg kan aldrig finde ud af, om det er meget. Man kan så sige, at det her det er en rigtig billig vodka, det her det er en dyr vodka, så at blande det sammen, det er måske ikke så godt. Men altså, vodka vil vodka, siger nogle mennesker. Så hælder vi noget saftevand i. Jeg er også lidt dårlig til at bedømme, hvor meget saftevand der skal i. Jeg kan godt lide, når en saftevand er stærk. Og så bruger vi lige noget vand i her. See how it goes. Ah! Ah! Ej, den var god. Det var vildt svært at lave det her, altså hold nu kæft. Det der så skal ske, da jeg hælder lige tequila ned i den her flaske, fordi at... for det første er ikke noget prop på den her flaske, og men ellers tror jeg faktisk, at jeg slutter af for dag, fordi jeg skal træne her med en halv time til 40 minutter. Og så kommer jeg nok bare hjem i aften og lige går i bad. Så vi ses i morgen, og vi ses faktisk lige om lidt igen. Hey. Godmorgen guys, i dag der er det onsdag. Det er jo så den anden. Klokken er lige nu 13 minutter over 7. Jeg skal på arbejde i dag, og så i dag der skal vi ud at shoppe, og det betyder egentlig bare, at jeg skal på fisketøjet efter arbejde og kigge efter nogle sjove ting ind i tibutikken og normal og så sådan grene, og så det vil jeg gøre efter. Og det er nok der, I ser mig næste gang. Så håber jeg rigtig meget, at I stadig følger med. Det vil gøre mig rigtig glad, og så ses vi bare, når jeg er fisketøjet. See you. Så er jeg kommet hjem fra fisketorvet af, og ja, jeg var faktisk pænt skuffet, fordi jeg havde egentlig bare tænkt at sådan købe en masse sjov. Men det jeg havde glemt, det var, at Tia-butikken inde på fisketorvet er mikrolille. Jeg tror, det er den mindste Tia-butik, jeg nogensinde har set i mit liv. Og de havde bare ingenting. Det regnede ud i, at det eneste, jeg købte i Tia-butikken, det var flag, fordi de var billigere, end de var i normalen. De havde ikke engang glas i Tia-butikken, de havde ikke engang spillekort, der var ingenting. Så det var sådan en virkelig stemningsdræber, fordi jeg havde tænkt, at jeg bare skulle købe alt muligt sjovt. Men de kostede altså 10 kroner. Så var jeg normal at købe nogle glas, jeg har åbnet dem, fordi jeg skulle lige se. Men det er sådan lidt mere et vinglas, jeg havde lidt håbet, at det var sådan et champagneglas. Så kan man holde sådan i dem, men ja. Jeg tror, det koster 17 kroner, og dem jeg bruger, fordi jeg vil servere vin til pigerne, der kommer. Og egentlig normalt, der købte jeg også et par spillekort, der står 14 kroner for to. Jeg har spillekort, men jeg har bare nogen, hvor alle kortene i princippet er der. Og det sidste, jeg købte sådan, af sådan noget mæssigt, det var et ballon. Jeg ved ikke, jeg har haft mit sølv, men det var der heller ikke. Så jeg har valgt at køre, ja, nu har jeg en rød dus, så jeg kører nok lidt mere rød tema. Så tænker jeg, at jeg laver en pink eller en rød drink. Ja, og det koster 7 kroner. Og ja, det var egentlig det eneste, jeg købte. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle købe, men jeg ville bare købe det, om det er sjovt. Men det er måske okay, fordi så langt, så skal vi overhovedet ikke være herhjemme, så det er måske fint nok. Okay.
Så er jeg lige kommet hjem fra Rema. Følger lige den her kur her. Først og fremmest så har jeg købt to Sprite Coop Lemon Lime smag. Og jeg står der og tænker, at Sprite plejer at være lemon og lime. To topform fra Rema 1000. En hindbær. En orange barbecue chips. En snack mix. Alt muligt. De er ret gode her, vil jeg sige. Så har jeg købt en osterejepose, men den er altså til mig selv dagen efter. Den er der ikke meget at få til smag. Og til sidst har jeg købt fire ananas. Fordi de smager godt, og det er mega irriterende, at jeg ikke kan få dem i sådan en her. Men jeg håber virkelig, at der er nok sodavand, fordi at, jeg købte faktisk kun tre først i Rema 1000. Og så der jeg var på vej, så tænkte jeg, der er ikke nok. Så gik jeg lige til superbrugsen og købte de tre andre. Så jeg håber virkelig, at der er nok nu. Kæft, hvor er sødere. Jeg skal ind og farve øjne med øjne på lige nu. Det bliver mega fedt. Så er jeg lige håret. Det, der skal ske, det er, at vi skal farve øjenvipper og øjenbryn. Og jeg må godt være sådan lidt halvpæn, tænker jeg, til min fødselsdag. Der er egentlig ikke så meget der. Jeg ved ikke, om folk kunne tænke sig, at jeg lavede en video, hvordan jeg gør det. Så nu er jeg blevet sådan lidt mere pro i det. Ellers så kommer der bare noget lækkert musik på, og så ja. No friends. Nu har jeg fået pyntet mit bord op. Så jeg har fandme lagt noget i den anden ende, kan jeg se herfra. Jeg tænker, at det skal sidde på bordet her. Det tælles på køkkenet. Så tror jeg lige, at jeg skal støvsuge en gang til. Vi ses bare senere. Godmorgen guys, i dag der er det lørdag, den 5. I dag skal jeg have fødselsdag. Planen var egentlig, at jeg skulle på arbejde kl. 12. Klokken den er cirka 10:30 lige nu. Og så er jeg fri kl. 4, og så var jeg sådan, okay, jeg bliver lidt stresset, og jeg skal hjem og nå det hele. Og så har jeg lige fået en besked for 10 minutter siden, at jeg ikke behøver at komme på arbejde alligevel. Og det er jo fint, fordi så har jeg masser af tid, men jeg synes også, det er ret nederen, fordi nu er jeg stået tidligt op, sådan har gjort mig, jeg skulle lige skifte bluse, men jeg har gjort mig klar til afsted og sat bordet op i går, fordi jeg vidste, at jeg skulle have travlt i dag, og nu har jeg bare 8 timer til at gøre mig klar og gøre resten, så det synes jeg er lidt nederen. Lige nu, der sidder jeg egentlig bare og redigerer den her vlog. Gør diverse ting, og så tror jeg, jeg vender tilbage, når jeg skal til at lave drinks. Og når jeg skal gøre mig klar i dag. Så jeg håber, at jeg ved, at det bliver en god dag. Men jeg håber, at I synes, det er en god dag. Så yes. Synes jeg ikke har tøj på endnu? Nej! Hvorfor er det ikke klar? Fordi det er slet ikke
I dag der er det søndag den 6. august, og jeg har fødselsdag i dag. Hvis I så på det klip, der var lige før fra vloggen fra i går af, så dukkede der allerede nogle gæster op hjemme hos mig klokken 4, og festen, fødselsdagen startede først klokken 6. Derfor fik jeg faktisk ikke filmet mere, fordi jeg blev sindssygt stresset. Fordi jeg ikke selv havde tøj på, jeg havde ikke lagt makeup færdig, jeg havde ikke lavet drinks, jeg havde ikke prøvet chips på bordet. Jeg havde sidst ikke gjort noget som helst, så derfor fik jeg ham ven, der kom til at hjælpe mig med at gøre det. Og derfor så glemte jeg fuldstændig at filme, hvilket jeg er rigtig ked af, fordi jeg så nåede slet ikke at vise mit outfit og alle de der ting. Men det sætter lige et klip ind af her, hvad jeg har på. Jeg havde en bluse på fra Shein, som jeg er virkelig glad for. Og så valgte jeg at tage en sølv nederdel på fra Gina Tricot. Det var egentlig bare noget, jeg fandt i mit skab, fordi at den kjole, jeg havde købt, den ikke var særlig god. Men jeg var faktisk rigtig glad for, at jeg fik det på, fordi at, jeg følte mig rigtig comfortable i det. Og det var en skide god aften. Jeg havde en rigtig god fødselsdag, og jeg har haft det rigtig underligt her de dage efter, fordi det var bare som om, det var sådan en once in a lifetime nat dag i mit liv, som jeg bare gerne ville have, at jeg skulle fortsætte. Og Det er bare nogle personlige ting, der lige er fuck. Oh. Men jeg håber rigtig meget, at I har nydt den her video og nydt den her vlog. Det har været mega sjovt at lave. Og jeg overvejer lidt, om jeg skal lave sådan et fødselsdagshaul på et tidspunkt, hvad jeg har fået i fødselsdagsgave. Det bliver nok først en gang i september, fordi at jeg først holder fødselsdag med min familie der. Jeg er ked af, at jeg ikke fik afsluttet den ordentligt. Det er jeg virkelig lidt ked af. Men jeg kunne ikke gøre så meget ved det. Og jeg er rigtig glad for alle jer, der har skrevet tillykke på min Instagram. Og det betyder utrolig meget for mig, og jeg føler mig bare som den heldigste pige i verden nogle gange, især den dag. Det var helt vildt. Jeg blev næsten ked af det at tænke over, at den er slut. Fordi jeg kæft bare savner allerede alle menneskerne. Jeg håber rigtig meget, at kunne lide den her video, og så ses I bare i min næste. Hej hej!